Hej, det er Tore fra Ugly Duckling Games, skolen i spil. Jeg kunne godt øh, tænke mig at fortælle jer om en bog og en oplevelse, jeg havde i omkring 2009. Det var sådan, at på det her tidspunkt, der var jeg begyndt at spille rollespil med de børn, jeg underviste på øh, specialskolen, Kolumbuskolen øh, i Skanderborg Kommune, og jeg havde set at de kunne rigtig mange af de ting, der stod i deres papir, at de ikke kunne, når jeg spillede rollespil med dem. De ventede på tur, de uh, diskuterede moral og etik, de delte, de uh, regnede og skrev på meget højere niveau, end når der stod dansk og matematik på skoleskemaet. Uh, og så kunne de koncentrere sig helt mit lang tid, og jeg var blevet mega inspireret af, hvad det var, de kunne, og var rigtig interesseret i at få det, de egentlig kunne, ind i klasselokalet. Og så var det, jeg stødte på en bog af Lee Sheldon, der hedder The Multiplayer Classroom, øh, hvor han beskriver, hvordan han blandt andet øh, underviser sin øh, spildesign øh, studerende i USA, øh, bygget op som et spil med avatars og levels og XP og sådan noget. Og så tænkte jeg, jamen det kan jeg da også gøre. Det er godt nok nogle helt andre elever, nogle helt andre øh, forhold, nogle helt andre. Ting, der driver mine elever. Så, så jeg kan ikke bruge de samme spilmekanismer. Jeg kan ikke indrette det på samme måde. Men tanken om at indrette spillet, eller ikke spillet klassen, som et spil, den kom i høj grad fra øh, Lee Sheldons The Multiplayer Classroom. Og nu har han simpelthen gjort en second Edition. Den er lige udkommet. I hvert fald som digital bog. Øh, på grund af corona så lader det til, at øh, de fysiske bøger de lader vente på sig. Øh, jeg har ikke fået den læst, men jeg glæder mig sindssygt meget. Særligt fordi måske også at øh, den her afdeling har jeg læst. Særligt også fordi jeg har fået lov til at øh, bidrage. Jeg har fået lov til at skrive et lille kapitel om øh, min undervisning, særligt min undervisning inden for specialundervisningen og hvad der gjorde den særlig, og hvordan jeg ligesom brugte gamification og faktisk også game based learning. Øh, i speciel regi. Så hvis det er interessant for dig, så synes jeg at du skal prøve at få fat i uh, den her bog. Enten som digitalt nu, eller som uh, som fast bog, fysisk bog senere. Uh, og når du engang har læst den, så vil jeg rigtig gerne uh, høre hvad du synes, Fordi det er jo selvfølgelig et uh, område der ligger meget, meget på sinde og jeg er meget interesseret i at diskutere det her med uh, fæller og med andre der har interesse inden for området. Så giv lyd. Jeg håber at høre fra dig. Og så ses vi. right